Og velkommen til den her video. I dag skal Zoe og jeg bage kanelsneglekage. Det er torsdag i dag, og Haley hun har lagt af i telefonen, fordi at de holder noget påskefest, så jeg jer, at vi har lavet kage. Vi vil teste dem her valsmøllen igennem testfamilien stadigvæk. Og vi har lige hældt melblandingen op i skålen her, og nu er Zoe lige ved at blande gær og vand. Ikke også? Og så skal det bagefter heroppe i. Jeg går. Og jeg skal så meget have ordnet mine negle på det her. Nå, må se. Jeg går ikke her. Ja, det skal være helt op, hvad hedder det? Opløst. Jeg vil ikke lave. Det betyder, at der ikke er nogen klumper. Det hele skal være flydende. Vil du hjælpe med at hælde det ned i? Helle? Nu. No. Nej. Ja. Sådan der. Sådan der. Jeg gerne ligner noget bedre. Så skal du prøve. Det må aldrig bare have videoer noget bedre. Nu skal du gøre det der. Det er egentlig meget nemt, når man følger det med. Der står, man skal hælde vandet i en skål og tilsætte gær og rør. Tilsæt melblandingen. Ælt i 5-10 minutter med hænderne eller en rørmaskine. Vi har ikke nogen rørmaskine, så vi skal have gang i elfingers lige om lidt. Og så bagefter, så skal vi også have lavet remonsen. Okay, jeg lader få min ring af. Okay, kunne ikke. Giv mine hår og gær en gør kom. Jeg er ved. Men der er heller ikke så meget væske i, så det er lidt tørt at få gang i her. Men jeg kan ælte det her, imens jeg gør det, så kan du lave din remonsen. Så nu finder vi lige en anden skål her. Og så kan du se, det her, der skal ind i. Nu skal vi lige se, hvad der skal stå her. Sammen med smør og vand. Nu er der også gode hjerner i Norge, og jeg er i koko. Kan du putte det ned i den skål der? Ja. Ja. Alt sammen skal bare ned. Og hvor meget vand skal der så ud? To spiseskeer vand. To spiseskeer og skal 100 gram smør. Pas på. En vand. Og pas på. To vand. Sådan der, så må vi have gang i vores. Det var 100 gram. Så skal vi have denne her op. Så kan du stille skålen over på den? Den der skål. Og så skal vi trykke på den der. Må du ikke røre den. Så trykker vi her. Håber vi der kan være. Skal der komme 100 dernede på. Jeg ved simpelthen ikke om det kan være der. Åh, det kan det godt. Der. Sådan der. Men nu er så det vigtigste, at der bliver rørt meget stille og roligt. Fordi
Der er ikke særlig meget plads til den der skål, ikke også? Så nu skal jeg lige have... Nu skal du passe på. Får du lov til at stå her. Jeg gør det lige lidt her. Jeg vil lige vise det. Så er lige her. Er det klamo eller? Du skal røre helt stille, og det er kanel, sukker blandt andet. Sådan der. Nu står du der. Nu skal jeg lige have rykket dig lidt, for jeg skal stå her nu. For den der. Der var så lige ved at drætte ned. Kan du lige... Så får jeg den her ud på bordet. Og ender. Her. Jeg ønsker mig, godt nok ved jeg ikke, hvor den skulle stå, men jeg ønsker mig voldsomt meget en rørmaskine. Jeg tror, jeg ville bage meget mere, hvis vi havde en rørmaskine. Fordi... Det tror jeg bare. Der. Så sætter vi den der. Så er det i gang her. Ja. Jeg tænker, at vi måske kommer til at smage på det, inden vi henter hende, og så kan vi også smage på det, når vi har hentet hende, ikke? Ja. Jeg tror ikke, jeg kan vente så længe. Hvorfor? Fordi at jeg tror, det smager mega godt. Tror jeg. Nej. Mega bliver givet meget god mulighed. Giv højere næver. Ja, du skal røre det stille og roligt. Nu skal vi bagefter her. Det skal nok ikke, det ligner dig særlig meget i forhold til alt den amongs, vi lige har lavet. Det skal nok blive spændende. Okay. Nej, jeg kan ikke lige nu. Jeg er lige ved at gøre det her. Men hvis den er færdig, så lader du bare ske. Er den slet ikke færdig? Okay. Jeg vil gerne gøre det, men så kan du bare lægge skeen ned i, og så stille den der, så gør jeg det bagefter. Ikke også? Ældrer vi lige denne her. Jeg må gå på... Ej, giver jeg hende. Ej. Det er klister. Ja, okay. Herby. Nu har det været 10 minutter. Jeg er just blevet større, men ja. Nu skal den her roligt ud. Så jeg ønsker, at de spiser frokost. Vi havde nogle pizzarester, og jeg skal have nogle varme leverpostejsrester, for da vi fik det, der er det bare restefrokost. Så. Putte lige lidt mel ned, så den ikke sidder så godt fast her på bordet. Nu får I lov til at se, hvor dårlig jeg er til sådan noget her. Og det er lækre. Bum, bum, vi kan prøve noget. Godt nok meget. Vi lavede det hele jo. Bum, bum, bum.
Så. Skal det. Og det er her, jeg altid får virkelig smattede fingre, fordi jeg kan ikke lave dem her, uden at det hele går i stykker. Jeg har aldrig lykkes mig. Så skal den jo rulles. Dut. Den lige lov til at ligge der. Det er mit trick til at få bagepapiret til at kunne være der. Gør det sådan her. Og hold det sammen. Man kan også gøre det vådt. Men altså, det her, det fungerer. Nå. Videre med det her. Se, det her det bliver altså det rene kriseri. Det hele kommer til at løbe ud. Se nu det her. Og nu se her. Det her. Det er derfor, jeg ikke laver kaniksnegle. Jeg kan ikke finde ud af det. Det ryger altid ud over det hele, når jeg laver det. Nu har jeg skåret ud, og her kan I se det helvede, jeg altid får lavet, når jeg laver kaniksnegle. Men det smager heldigvis stadig godt. Nu skal de bare ind her, de skinne her. Det stod lige sgu lidt tæt. Kunne jeg på og ikke med tøjet give hende ud over på hende på og ikke hen på igen. Og jeg kan se, den er faktisk for stor vores brædepande, så jeg tror, vi er nødt til at få lagt noget sølvpapir eller eller andet i, sådan, så den bliver gjort mindre. Der. Der. Og der. Prøv at komme og se her. Prøv at kigge hernede ind. Så kan vi se den. Hey, den er lidt for stor, så vi må lige putte noget papir i, for der står, at det skal ligge tæt. Så skal den hæve i en hel time. What? Det skal hæve en hel time, mand. Nå. Klokken den er 11:30, så er det først klokken 10:30, den skal ind i ovnen. Det er godt nok om lang tid. Men så kan jeg jo selvfølgelig gøre det her fantastiske rod rent. Se lige, hvad jeg har fået ud af ovnen. Men nu skal vi lige gøre det af, og så skal vi selvfølgelig lave noget dessert. Men vi har ikke noget varmt vand. Og så nu er jeg ved at koge vand til at vaske op, der hvor den er varmt skal. Så vi kan få vasket det her op. Jamen altså, vi ved ikke, hvad der sker. Det er også regnet, jeg så lige, at vi har sådan en glas, der står sådan lidt. Pigerne har lavet sådan noget lys noget. Der er så meget vand, der er kommet nu. Det er helt vildt. Men nu er de kommet ud, og man kan ikke rigtig se, hvad der er hvad. Men jeg ved, de kommer til at smage bobs. Der er kommet glasur på kanelsneglekagen. Så jeg gjorde det, og den står stadig køler helt færdig af. Nu vil vi lige gå ud og gå med Coco her. Det er jo styrtet ned, og lige nu er der sådan lidt ophold, men det er begyndt lidt at støvregne igen. Men det er jo styrtet ned, så nu skulle vi lige skynde os ud og udnytte, at det ikke styrtet ned. Så vi kunne lufte Coco, og skal vi have hentet Heidi om en time, og skal vi have kanelsnegle. Glæder mig. Men det var en total chill dag. Jeg har fået pakket, til vi skal til Jylland i weekenden, og jeg har fået skrevet noget arbejde. Som jeg skulle, lyder lidt sjov, til vores arbejde for testfamilien. Så nu er det bare videre uden regn. Ikke så vi? Sådan. Så hvad skal vi have nu? Giver! Kanelsneglekagen, som vi har lavet. Var det det, du mente? Yeah. Er du klar? Og Haley, hun er lige gået på ferie, og hun er totalt brugt, totalt ked af det og træt. Og alt muligt. To lange dage i SFO'en, det koster dyrt på hende her, ikke også, Sally? Kig lige på mig. Du skal snart i seng og sove. Du. Du. Kom så. Er den godkendt? Mhm. Er det godt? Mhm. Jeg er allerede på tre. Altså.
burde have fået to. Men jeg havde fået en ene foran. Men så bare tog jeg en, og så sad der to fast i hinanden. Så jeg var nødt til at spise begge to. Det blev du simpelthen nødt til. Jeg tog det bare med en ske, fordi jeg synes, det var lidt fint. Skal jeg lige se, vi har besøg af en hund her, kan jeg se. Hvordan smager det? Er den op eller ned? Op. Du kan godt lide kanelsnegle. Du er god til at bage dem. Jeg siger ned. Nej, jeg siger op. Du er god til at bage dem. Hvordan spiser du den? Mamma, Hanna. Må se, hvordan du spiser den. Det var ikke sådan, du spiste den. Nej. Hvordan spiste du den lige før? Hej. Du er en snydepels. Jeg trykker dig. Nu skubber jeg til dit hoved. Er du klar? Falder du lige hovedet tilbage? Duk. Skub hovedet tilbage. Duk. Kom så. Er du klar? Hovedet tilbage nu. Duk. Har du hørt den i skolen i dag? Nej, jeg har lært den. Det er kun det der vers. Jeg kan ikke det andet. Hvad? Jeg kan ikke. Hvor er det tårn? Nå, ja, det tallet, der står der, det er fordi, jeg tror, det er et 6. Det kommer an på, hvilken vej. Det er rigtigt, lige også et 9. Det er fordi, hun har været på et noget hold. Hvad sagde du? Må jeg høre den sang, du har lært? Jeg kan kun det ene vers. Må jeg høre? Det er far, der venter down. Det er far, der venter down. Hey, how are there? We only found them down. Har I lært den i dag? Ja, og der er også en masse andre vers. Men kender du den sang? Jamen, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Du synger ikke helt de engelske ord, så jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder lige nu. Det kan være, man kan skrive det ned i kommentaren, hvis man kan huske, hvad den hedder. Men jeg kender melodien. Mm. Du synger den også. Du synger bare ikke sådan de helt udtalte rigtige ord, men du synger dem. Du er rigtig godt. Far, der er det der. Nej, jeg prøver det igen. Nej. Det er far, der venter down. Det er far, der venter down. Hey, how are there? We only found things are down. Men det var fordi... Nu har vi påskeferie, og nu skal vi sove. Og i morgen, så skal vi et eller andet sted hen. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Men det er i hvert fald med nogen, der hedder Smin. Hvem er i Jylland? I Jylland, ikke også? Yeah. Vi skal til Jylland i morgen tidlig med Smilfonden. Og I får først at vide i morgen, hvornår, hvor vi skal hen. Ikke? Vi skal på udflugt i morgen. Glæder I jer? Mm. Og med gerne hukker. Nej, vi skal ikke sove der. Det er først på lørdag, vi skal sove i Jylland. Vi kører frem og tilbage i dag i morgen. Men nu skal I sove, og nu har vi påskeferie. Kan I sove rigtig dejligt? Mm. Sov godt, jeg elsker jer. Godnat. Godnat. Tak fordi I så med på den her video. Giv os et ordentligt like. Abonner os lige på kanalen. Så ses næste gang. Hej. Peace out.